Hvad sker der, mand? Så blev det søndag, og vi åbner sgu lige en tipak der. Yes, Jackstar, man. Han har nogle pisse fede komboer, man. Prøv at se 50% evasion, man. I dag skal jeg spille mod Rockvi. Han er hypnotisør. Der er link til hans kanal i beskrivelsen der. Hallo, hallo, kælderkongen. Og cykelpumper Fie. Boobjump Fie. Det er godt med airbags, man. Jeg starter sådan her. Og Hunter, så skal jeg lige passe på, fordi han er Mimic. Så kan han sgu bare kopiere Kobia. Åh, fuck. Om så får du MACD i face. Så er der sat med Kobia fight der. Og så kommer Bamse og Kylling. Og jeg smider sgu den dyre combo. Combo whore. Så spørger Kasper, om du bliver tabe. Okay, så røg den ene airbag. Ah, pis, mand. Så får du paudi. Combo whore. Monster kill. Ja, fuck det. Winner. Loser. Tak for spillet. Jeg taber. Tak for det, tak. Tak for det. Jeg har aldrig spillet før. For helvede, mand. Og hvad sker der her, mand? Hey, Ahmed, har du nogen skejser der? Ja, jeg får ikke løn. Jeg er praktikant, ja. Ja, okay. God pointe. Hey, Bamse, har du nogen skejser? Jeg skal aldrig i NATO. Hvad fanden tror du selv? Jeg har ikke flere smøger, mand. Hvorfor begynder du ikke at streame Fortnite, ligesom ham Marcos? Så kan du købe dig en masse og score lækre kællinger. Ja, fordi jeg er en tegnefilmsfigur. Det tager flere minutter at få mig til at sige, hvad sker der? Så kan jeg sgu da ikke livestream, mand. Jamen så find på noget andet for helvede. Og så der. Jeg har lavet sådan en Patreon-side, du kan gå ind og tjekke, hvis du vil. Du kan sgu aldrig være. Det styrer dig helt selv, master. Men der er link i beskrivelsen der.